Medusa. Tilbage på Strøget i Aarhus med guitarklang i baggrunden. Og jeg er et stort smil. Det er du fandme. Vi har verdens premiere. Det var jo et Rock Your Body med Justin Timberlake. Det var et godt nummer. Det er det. Det var næsten så næsten godt lige så godt som ham. Vi har ikke fundet ud af, hvad han hedder endnu. Vi har valgt at kalde ham Fernando, men det tror jeg ikke, han hedder. Ja, det ved jeg ikke engang, hvorfor vi... Nej, det tror jeg bare på det. Og det næste program, det er jo fordi, at... eller det næste, vi skal til i dagens program, det er jo noget, jeg har gået og bøvlet med oppe i mit hoved de sidste par uger. Jeg vil gerne lave public service på en eller anden måde, og jeg føler, at en del af min barndom, det var ugens siden i pige. Forstår du, hvad jeg mener? Var det en del af din barndom? Ja, altså på den måde, at man sad i... Hvor ung er du, når du siger barndom? Ja, klubben, SFO'en. Okay. Hvad ved jeg? For ung? Ja, for ung. Og hvis man kunne finde et aflagt ekstrabladet, eller se og høre, jeg ved faktisk ikke. Jeg tror, de er der begge steder. Ja. Hvis man kunne finde et blad, der lå på bordet, og lige slå op på siden i, der var jo på en eller anden måde noget nostalgisk over det her. Det var jo ikke hverdag, som det er i dag. Jeg har hørt, at internettet boomer, ligesom. Det har du hørt. Det tror jeg godt, jeg kan skrive under på. Erotiske detaljer. Det ved jeg ikke noget om, men internettet boomer. Ja, og det jeg egentlig vil bare prøve at sige med det her indslag, det er, jeg synes ikke, at man må glemme noget så historisk, noget så karismatisk, som Ekstrabladets siden i pige. Jeg synes, der er et eller andet over det. Altså du har dit nye indslag her, det er en hæder til siden i pigen. Det er en hæder til en institution i dansk erotik, som der jo i sig selv er jo noget meget, meget smukt over. Det lyder i hvert fald meget smukt, når du siger det. Og jeg har fået lov af vores ærede chefredaktør at prøve mit program, eller mit indslag af her i dag. Okay. Og jeg ved ikke, om du vil være med. Jeg vil meget gerne være med. Jeg er super spændt. Altså som udgangspunkt, så ved jeg ikke, hvor meget jeg har savnet siden i pigen, men jeg glæder mig til det her, fordi jeg kan mærke, at du er passioneret, og du har glædet dig i, ja, som sagt, flere uger. Vi prøver at køre. Ugens siden i pige er lækre Anita fra Glumsø. For Anita føles skønheden hver dag som en sejr. Anita, ja, hun har en del drømme, men en af de største, den handler om hendes hus. Jeg drømmer om at vinde i lotto, for så vil jeg kunne få råd til den udestue, jeg drømmer om, siger Anita. Ja, okay. Hvad så? Hvad synes du? Det var det, vi havde. Jamen, jeg synes godt, det kan noget. Jeg er vild med melodien. Ja, det er jo den gamle lykkehjul. Det er jo lykkehjulet. Den har vi... Det er jo Ben Burg, der er tilbage. Den har vi simpelthen lånt. Jeg kan godt mærke den. Har du flere? Jo, det har jeg da. Jeg har et par stykker. Kan du lave en mere? Bare i dag, fordi det er første gang, og så... Det kan jeg godt. Vi prøver. Kan vi starte forfra? Ja. Okay, så lægger jeg op til den her gang. Okay. Velkommen til denne uge siden i pige hos Radio Vi var der. Dagens smukke siden i pige er dyrelskende Karina fra Vallensbæk Strand. Karina er så vild med dyr, at hun fungerer som plejemor. Ja. Den fungerer for godt. Den fungerer for godt. Ja, den har virkelig øvet. Den er for god. Og jeg synes, det er glimrende. Okay, jeg synes, det er glimrende. Jeg synes, det var godt nok, at vi tog en mere. Altså, okay, ja, vi tog chancen lidt, men... vi tog chancen. Jeg synes, det er et element, som vi godt kan køre med noget oftere. Og det var egentlig grund til, at jeg knækkede lidt. Det var citatet, jeg skulle til at læse op fra Karina. Hun siger, i øjeblikket er jeg missemor. Og det forstår jeg ikke helt. Og det var simpelthen det gik ud på. Og det er noget med, at hun passer nogle dyr. Nå, okay. Ja. Hun har nogle katte. Hun er missemor og 6 killinger. Killinger. Der er 6 killinger i pleje. Ja. I pleje. Ja. Men det kan jo, hun er fra Vallensbæk, siger du. Så kan det godt være killingerne. Ja. Men det var i hvert fald... det var mit. Ja, så kom vi derop og støde i dag. Jeg synes ikke, vi er knæ længere. Radio, vi var der ikke knæ længere. Vi står midt på Strøget i Aarhus, og vi har lige leveret... Hvis der er tid, så kan vi godt slutte programmet af sådan. Ja, vi kan da godt, hvis der er tid. Ja, det er der nok ikke. Men altså, hvis der er tid, så slutter vi programmet af sådan med en sød pige. Vi har rigeligt på programmet, men jeg synes egentlig, det var meget rart lige at huske Anita fra Glumsø.
39-årige Anita. Prøv at høre det, hun siger. Skønheden føles hver dag som en sejr. Ja. Og det er jo egentlig... Jamen, det er hun da ret i. Det giver jo egentlig ikke nogen mening, hvis vi lige tænker over det. I hvert fald, vi synes jo, det er meget hyggeligt, men jer, der sidder og lytter med, skriv endelig til os, hvis I har riser eller roser. Så tager vi det med. Og hvis vi kun får riser, så skal vi da overveje at tage det af, men vi er ret glade for det herinde. Det fungerede. Det havde et eller andet. Og jeg ved ikke helt, om det falder ind i konceptet, men det er jo i hvert fald... Nej, ikke overhovedet ikke, faktisk. Men vi kunne lide det. Jeg synes, det var rart. Der havde et eller andet. Nå, Dupont, tak til jinglen i hvert fald. Jeg glæder mig allerede til om 14 dage, hvor vi skal have... jeg kan godt få lidt mere tubang. Ja, sluk så. Ja. Og så er vi tilbage. Velkommen tilbage til virkeligheden. Bang, rammer man gågaden igen. Hold da kæft, det er kalveknæ nu, står man tilbage igen og er lidt nervøs. Efter det er koldt, og rumraketten kinder røde. Og... Ja, det var en hed omgang. Ja, jeg synes, okay, kanon indslag. Der var et eller andet der, ja. Det er jeg sgu Oscar, glad for, vi skal vel have noget... Ja, vi skal have noget musik, fordi vi har stadig flere ting på programmet. Jeg kan se, at vi har 20 minutter tilbage, men vi har jo selvfølgelig aftens hovedhistorie, som der måske er blevet skruet lidt ned på i dagens anledning. Ja. Og så har vi en quiz, og så, så er det egentlig det, vi har. Vi har 20 minutter tilbage, og vi glæder os rigtig meget. Men først et stykke musak. Nej, det kører i baggrunden. Musik. Is this thing on? Word.